ånds fællesskab være med os alle på denne fjerde søndag efter påske. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Jesus sagde da til dem: Når I får ophøjet menneskesønnen, da skal I forstå, at jeg er den, jeg er, og at jeg intet gør af mig selv. Men som faderen har lært mig, sådan taler jeg. Og han, som har sendt mig, er med mig. Han har ikke ladt mig alene, for jeg gør altid det, der er godt i hans øjne. Da han talte sådan, kom mange til tro på ham. Jesus sagde nu til de jøder, som var kommet til tro på ham: Hvis I bliver i mit ord, er I sandelig mine disciple, og I skal lære sandheden at kende, og sandheden skal gøre jer frie. De svarede ham: Vi er Abrahams efterkommere og har aldrig trællet for nogen. Hvordan kan du så sige, I skal blive frie? Jesus svarede dem: Sandelig, sandelig, siger jeg jer. Enhver, som gør synden, er syndens træl. Men trælen bliver ikke i huset for evigt. Synden bliver der for evigt. Hvis altså synden får gjort jer frie, skal I være virkelig frie. Hvis I bliver i mit ord, er I sandelig mine disciple, og I skal lære sandheden at kende, og sandheden skal gøre jer frie. Det har jeg lige læst Jesus sige. Men hvorfra kender vi sandheden? Vi kender sandheden fra menneskene i vores liv, fra det vi er blevet fortalt, fra ordet, der har lyttet til os. Vi kender sandheden fra vores opvækst, fra dagen af i går og de mennesker, der var der. Vi kender sandheden fra dagen af i morgen, dem vi møder på vores vej i fremtiden, og de ord, de handlinger, de møder os med. At de oplevelser og erfaringer, vi gør os i livet, former sandheden sig for os. Jeg vil læse et lille digt op af Yahya Hassan. Han døde her sidst i april, kun 24 år gammel. Hans digtsamling fra 2013, fra den vil jeg læse digtet Kærlighed. Det er et lille digt, der handler om, hvordan de ord, der lyder imod os, former vores liv og sandheden, som vi forstår det. Det vidner Yahya Hassans forfatterskab i det hele taget om. Prøv at høre en gang. Kærlighed. Far fik endnu et barn, mens jeg var anbragt. Jeg ved ikke, hvad det hedder, og har glemt, om det er en dreng eller en pige. På en hjemrejseweekend besøgte jeg far. Børnene blev glade og ville lege, når jeg kom, men hans kone sagde, at jeg ikke skulle røre hendes børn. Det ældste barn blev ved med at kravle hen til mig. Hun slog ham i ansigtet med flad hånd. Han græd og sagde: Men jeg elsker dig, mor. Hun slog ham igen og sagde: Jeg elsker ikke dig. Hvorfra skal vi kende sandheden?
Den sandhed, der skal gøre os fri. Vi kender den fra menneskene i vores liv. Men sæt, at det, de har fortalt os, var løgn. For sandheden er, at vi er elsket af Gud. På trods af, hvad andre mennesker måske har fortalt os igennem vores liv. Vi er elsket. Det er sandheden. Vi er elsket af en Gud, der gik helt ind i mørket, helt ind i døden med os, da han selv levede et menneskeliv, så vi aldrig skulle være uden hans kærlighed, så han netop kunne være hos os i de mørkeste timer i vores liv, der hvor vi oplever eller føler, at ingen elsker os. Den sandhed, der skal sætte os fri, er sandheden om, at Gud elsker os. Den sandhed er så stærk, at den har kraften til at sætte os fri af alt fortræd og alt ondt, der er sket i vores liv. Blot må vi tro det. Lad os bede Fader vor sammen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Give dig fred.